De store hjort. 8-8 samlet. Eller 7-7 øjeblikket. Er du klar? 7-7 samlet. Jonas Bro. Pinky. Jesper. Christensen. Jonas Bro, I taber 3.000 mig. Hvad går galt? For mange personlige fejl, ikke? Jeg synes egentlig, vi har godt styr på det spillemæssige, altså har bolden, ligesom vi gerne vil have, som Jan har bedt os om, men for mange personlige fejl. Så det er noget, der kan gøre bedre, gøres bedre til næste gang. Hvad lykkes for jer? Jamen som sagt, det offensive spil, synes jeg faktisk at holde på bolden, spille rundt om deres pres, fungerer rigtig godt, selvom det er starten af sæsonen, så det vil sige, det er det fremhæve. Adis, han scorede 2. Kan du huske, hvor han sidste gang han gjorde det? Nej, det kan jeg fandme godt nok ikke. Og god mål, Adis, vil jeg lige sige. Kom lige med sidekommentar. Jeg har vanvittigt sparket ind. Altså, han var god i dag, Adis. Og Snipers hold overrasket det var? Nej, ikke rigtigt. De scorer på vores fejl, og det er jo det er ikke rigtigt, når man gør det. Sådan det er bare. Og på hesten igen. Ja. Tak. Jeg tror, det er, vi tager det i stedet for.